I dag vil jeg fortælle om, hvordan du får det personlige og det hjemlige og det hyggelige ind i en splinter ny lejlighed. Og selvfølgelig skal der også lys på bordet. Over de her fantastiske materialer, som vi allerede har fået foræret af Carlsbergbyen, hvor de har tænkt egetræsvæg, betongulv, ståltrappe og lækkert marmorbord, så har jeg prøvet at tage det med i min indretning, hvor jeg også har fået lavet et spisebord med egetræskant og det sorte linoleum, som spejler sig i den sorte trappe. Jeg har tænkt på at få tekstiler ind, som giver en varme og en ro ved at hænge store gardiner i velure ned. Store lamper med lækre stofkanter, puder, tæpper. Alt det her for at skabe en harmonisk varme og balance i en ellers totalt splinter ny lejlighed. For at få det personlige og det hjemlige udtryk ind, så synes jeg, det kan være en rigtig god idé at aktivere væggene, så man ikke har de her helt hvide store flader. For eksempel ved at bygge en væg-til-væg-rivel, som jeg har gjort, hvor der virkelig er plads til alle de personlige ting. De genstande, som har affektionsværdi for en. Loppefund, gamle arvestykker og alt det, som man elsker at kigge på. Og for at gøre det sådan helt personligt og endnu mere lækkert og levende, så har jeg tilføjet med alle mine yndlingsfarver. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men jeg elsker jo farvet glas og har brugt det rundt omkring i lejligheden. Både i lamperne, men også i genstanden på reolerne. Og så har jeg simpelthen sendt en hilsen tilbage til vores historie, til de gamle bryggerier, der fandt sted her i Carlsbergbyen. Så i vinduet, i det gamle originale vindue, der står der altså en lille Carlsbergflaske i grønt. Og det her farvede grønne glas, det går altså igen igennem hele lejligheden. Udover at jeg har bygget den her kæmpe væg-til-væg-reol, som er multifunktionel og har en alkove, så har jeg også lavet en hylde, lavet en hyggekrog under trappen. Jeg har lavet smalle hylder til al din yndlingskeramik og glas. Jeg har installeret smukke, unikke lamper her i køkkenet. Og så har jeg installeret den her kæmpe, kæmpe, smukke bambusseng på første sal her i soveværelset. Den er helt fantastisk. Tekstiler, de giver en enorm ro og velvære i et rum. Så for eksempel med gardiner, dem kan du bruge mange flere steder end bare foran vinduerne. Du kan for eksempel gemme din garderobeskabe, så man får et meget mere blødt udtryk. Så hvis du vil have det hjemlige og det personlige ind i et nybyggeri, så tænk materialer, farvevalg, tekstiler, belysning, det personlige. Brug genstande, der har affektionsværdi for dig. Og hvis du vil se mere til de her helt fantastiske lejligheder i Mineralvandsfabrikken, så gå ind på Carlsbergbyens hjemmeside. Tak fordi du så med. Vi ses.